Så er landets første batteritog ankommet her til Lemvig i Vestjylland. Midtjyske Jernbaner har valgt at afholde et åbent hus arrangement her den 21. februar. Så kan vi komme nærmere de nye batteritog og se, hvad det kan byde på. Midtjyske Jernbaner modtog de første 2 togsæt den 18. februar, hvor de blev transporteret af Viking Rail fra Padborg. Pudsigt nok var trækkraften MY 1152, som tidligere var ejet af Midtjyske Jernbaner og hørte til i Lemvig. I Vejle blev toget koblet på Nordjyske Jernbaners rangermaskine Z70, da strækningen fra Vejle og hele vejen til Vemb er med ERTMS signalsystem, som MY 1152 ikke har. Men det har Z70. Flere klip fra selve transporten og andre spændende togvideoer kan ses på YouTube-kanalen Simon Tog, som jeg varmt kan anbefale at følge. Nu er de 2 nye togsæt så ankommet til Lemvig, hvor de blev præsenteret for offentligheden den 21. februar. Midtjyske Jernbaner har bestilt 7 togsæt af typen Mirio Plus B, bygget af Siemens, som allerede har togsæt kørende flere steder i Tyskland. Deres makshastighed er 140 km i timen og er 47 meter langt på 2 vogne. Toget kan via en strømførende skinne oplade på kun 5 minutter. På en fuld opladning kan toget køre 80 km. Det kan dog ikke virke af særlig meget, men togene skal jo også kun køre på de små lokale baner i Vestjylland. Der kan også oplades direkte fra køreledninger, hvis der en dag skulle komme køreledninger op i Vestjylland. Der er lavgulvsindstigning ved alle døre, og der er plads til masser af cykler. Om sommeren er der nemlig mange, som benytter sig af at kunne tage cyklen med ombord på Lemvigbanen. Der er gode forhold til kørestolsbrugere og et meget stort toilet. Sæderne er fine, men selvfølgelig i standardstørrelse. Det er ikke helt lige så bløde sæder som Y-toget. Det er ikke rigtig sofasæder, men man sidder faktisk meget godt. Det er ikke tosset. Godt nok er det jo standard, så der er ikke meget plads. Men der er ikke særlig meget plads. Der er ikke meget plads, nej. Nej, det synes jeg heller ikke. Sådan det kunne være. Vi skal slås om armlæn. Ja, for sagen, det er heller ikke særlig... Nej, det er ikke særlig bredt. Nej, det er det godt nok ikke. Også altså, hvis man har bagage med her, så er det da også lidt af et spørgsmål, hvor fanden det er, man skal opbevare det henne, altså når alle tyskerne de kommer herop. Der er ikke særlig meget plads. Ja, det kan være undersædet måske, ja. Det er måske... Fra lokomotivførerens plads ser det en del anderledes ud, end hvad de er vant til. Velkommen ombord hos VLTJ's nye batteritog. Det ser sgu meget godt ud, men der er ikke så meget udsyn. Det eneste udsyn, det er det lille vindue her foran. Der er ikke meget at se, hverken til højre eller til venstre. Der er et lille vindue herovre ved førerrumsdøren. Det ser fint og moderne ud. Så er der også lige til kørelærerstol. Arrangementet kan siges at være en succes, og Midtjyske Jernbaner havde sørget for en festlig stemning med gratis mad og drikke.
De nye batteritog skal erstatte de gamle Y-tog på den berømte strækning Vemb-Lemvig-Thyborøn, også kaldet VLTJ. Det betyder også, at i 2025 vil det være det sidste år med Y-tog i ordinær drift i Danmark. Mirio skal også erstatte DeZero på strækningen mellem Holstebro og Skjern. Denne strækning skal fra den 1. marts renoveres, og det store sporarbejde vil finde sted i flere måneder. I den tid har Midtjyske Jernbaner DeZero-togsæt til overs. De skal så i stedet, som noget nyt, køre på Thy-banen mellem Struer og Thisted. Go Kollektiv har i mange år, også fra Arriva-tiden, haft svært ved at opretholde en tilfredsstillende drift på Thy-banen. Derfor er der blevet lavet en aftale med Midtjyske Jernbaner, som leverer både tog og lokomotivfører til Thy-banen, og Go Kollektiv i mellemtiden kan få et åndehul. Mirio Plus B skal nu igennem flere godkendelser, testkørsler, uddannelse af lokomotivfører samt installation af flere ladestationer, før de kan sættes i drift. Og selvfølgelig skal de også folieres i Midtjyske Jernbaners design. Midtjyske Jernbaners forventning er, at de kan sættes i drift til sommer, uden at sætte en præcis dato. Meget afhænger også af Trafikstyrelsens godkendelse. Indtil da kan vi stadig nå at nyde de gode gamle Y-tog i nogle måneder endnu på VLTJ.